I første opgave har jeg valgt ammoniumklorid, som består af ammonium, NH4 og klor. Og her ser vi, at vi har en nitrogenatom, som er den blå, vi ser her. Så har vi 4 hydrogenatomer, som er de grå. Og så har vi et kloratom, som er den grønne. Og ammoniumionen NH4, det er en positivt ladet ion, og klor er en negativt ladet. Og de her de går sammen og danner den her salt, den her ionforbindelse, som vi kalder ammoniumklorid, og som man blandt andet kan anvende i salmiaklakrids, som er med til at give den her salte smag. Og ammoniumklorid, her gælder jo, at for salte, hvor den negative ion er en simpel ion, så ender saltets navn på ID, og derfor så hedder den ammoniumklorid. Og herudover så kan jeg jo også lige nævne, at ionerne de sidder i fast form i et iongitter, hvor de er pakket helt tæt sammen i det her regelmæssige system med negative ioner omgivet af positive. I anden del af opgaven skulle jeg vælge en positiv og en negativ ion, og her kunne jeg fx vælge kalium som min positive og klor som min negative. Og når de her de blandes sammen, så ser vi, at der ikke kommer noget bundfald, som vi jo både kan se i videoen her, men det kan vi også aflæse ud fra skemaet her, hvor vi kigger under kalium og klor. Ser vi, der står et L for letopløselig, og dermed der bliver ikke dannet bundfald. Og i reaktionsskemaet, så står der jo på reaktantsiden, der står kalium plus, det var en positiv ion, og klor minus, og kalium har ladningen plus 1, klor har ladningen på minus 1, så de to ladningstal går ud med hinanden og bliver så bare til kaliumklorid, som er ionforbindelsens navn. Og herudover så ser vi jo også, at der står AQ i parentes alle 3 steder, og det betyder bare, at der ikke er sket bundfald i den her reaktion. I den næste har jeg prøvet at blande barium og sulfat, og når de reagerer med hinanden, så ser vi, at der kommer et bundfald, og det kan jo både ses ud fra videoen her, men det kan også ses ud fra tabellen her, hvor vi kan finde barium her, sulfat her, der står så et T, så det er en tung opløselig salt, når de blandes sammen. Og herefter så kan vi jo også se, at ud fra reaktionsskemaet, så har vi jo på venstre side, der har vi reaktanterne, og på højre side af reaktionspilen, der har vi produktet. Og vi kan først og fremmest se, at ladningstallene de går ud med hinanden. Der står plus 2 her og minus 2 her. Så de går altså ud med hinanden. Og dermed så står der bare på den anden side af reaktionspilen bariumsulfat BaSO4, og så står der så S i parentes, og det betyder altså bare, at det er en tungt opløselig salt, hvor der er kommet bundfald. Og når man blander 2 let opløselige salte, så får man altså dannet et tungt opløseligt salt. Til sidst kunne vi jo vælge sølv og klor, og her ser vi så, at der kommer et bundfald, som falder ud som et hvidt bundfald. Og i reaktionsskemaet, så kan vi se, at ladningstallene går ud med hinanden. På reaktantsiden så er tilstandsformene AQ, og på produktsiden så står der et S, som jo betyder, at det er et tungt opløseligt salt. Og navnet på ionforbindelsen er sølvklorid.